Tak fordi I vil se mig. Jeg tror bare, det var Hvem er du for okay. en lille pige? Det lyder som... Nej, det tror jeg da Hvem ikke. er du for en lille pige? Det lyder ikke Rudolf, helt han som... står lidt længere ned ad gaden, fordi jeg har så mange, jeg skal besøge. Det lyder Ikke også, så jeg så vent. Vi skal i gang og løbe om juletræ igen. Ja, goddag alle sammen. Rigtig glædelig jul. Glædelig jul, julemand. Glædelig jul. Det er fordi, I har sendt nogle bedre julegaveønsker. Vi har julegave her. Nej, det var da nogle vældig nødt. Så vi køber nu. Det er da det gaveste, der har set. Julemand. Flere gaver. Det vil jeg gerne. Tusind tak, lille ven. Hvad var det, du sagde, du hed? Erik. Er det dig? Ja, lille ven. Ej, jeg skal passe på med de ord. Ved du hvad, ellers så vil jeg da godt nok gerne. Jeg vil ikke gemme den til næste år, hvis du er sød, så kommer jeg igen. Ja, jeg skulle ikke det. Så vil du godt lige prøve at fløjte sådan lidt, ikke også? Ja. Det ligger rensdyr lige. Det ligger der nu i sneen nu. Jo. Ja, det kan ikke tåle det der. Nu lige, det er nu vældig nødt. Jamen, jamen ved du hvad? Jeg synes faktisk, vi skulle kigge på, om vi kunne finde en julegave. For jeg har så lynende travlt. Hvorfor er det et skæg? Jamen, det er jo rensdyr. Det kaster op på mig. Jeg køber det kaldet, der er set, ved du hvad? Har du nogensinde set sådan en rigtig syg rensdyr? Nej, det er altså ikke morsomt. Man står der klart for. Vi troede ikke. Ja, rigtigt. Har du ikke været sød da? Men det har jeg også set i papiret. Du har været rigtig fint. Og jeg kan også... Og det er ikke ret meget, du bander. Nej, ikke meget. Der er nogle gange knægten der. Nu er jeg ikke godt. Nå, det er du. I julemandens øjne, det er du. Jo. Hvad så? Jeg tror, jeg har lige... Fordi det nu er jo ikke mig, det er nissemor, der pakker dem. Det går ikke at bære den bare rundt. Ja, rigtigt. Det er det galt, der har hørt dig. Hvad giver du så nogen så? 700. Kan de godt lide det? Så driller det dig ikke? Nej, det er galt, der har hørt. Ved du hvad, nu vil jeg sidde lige her for nissefar, en lidt ældre mand, ikke også? Ja. Så kan vi jo kigge her lige og purse, om der er nogle ting at sige. Ja. Tror du det? Jamen, hvad er du sagde, du hed? Tia. Jeg har ingen navn på. Ved du hvad, jeg har Det er for nissemor. Jeg har min nissehat med i dag. Hvem er det til? Til dig, måske, julemand? Det ved jeg ikke, der er ingen navn på. Skal nissefar have med hjem igen, så? Skal vi se, om vi kan hjælpe nissefar med at se, om der står noget der på? Her til Erik. Jeg tror, hvis nissen han så kigger her, så står der vist til Thea. Står der vist. Det er lidt svært at læse, men det står her. Har du den til den? Så er den en lille noget. Hvordan kan julemanden vide det? Ja, det er jo fordi, når I er så flink, så kigger vi jo på sagerne, jo ikke også? Så nissemor, jeg lige sidder der til lang sommeraften. Så er det. Det er sådan, når nissemor og jeg lige sidder der om sommeren, ikke også? Så sidder vi og kigger lidt på sagerne. Ja. Så har vi jo ikke noget på til. Ja, så har vi det. Her er en til Erik. Det gider du, det er ham den bitte, der render rundt der, ikke? Erik her, du får en gave. Jeg er ikke på. Sådan. Vi siger fra mormor og far, ja. Det var sammen med dig. Hvor er I heldige, sådan en bitte far? Er du til mormor, julemand? Ja. Men
det er fordi, når man sender juleønskerne ind i god tid, så sidder nissemor og jeg der de lange sommeraftener og skriver ønskesæt. Ja. Ja, det har jeg lige været. Hvad er det for noget? Hello Kitty. Ej, ved du hvad? Er det ikke? Det stod for tro sådan en Kan du julemand, vise han den er til onkel travl. Lars? Jeg er så populær i alle de der legetøjsforretninger. Onkel Jeg Lars, kan se, komme hvad ind jeg til fik. halv pris. Jeg tror, vi skal have en kniv eller en saks eller sådan noget. Har vi en saks? Ja.